Hej og velkommen til den her video. Det er Nitrobus her med Cat Battle. Så ja, jeg vil gerne se om jeg kan vinde. Om jeg kan blive god til det her, fordi jeg kan godt lide katte. Nå, det kunne jeg så ikke. Nå, det der, så kan man opgradere. Sådan der. Så vi kan vinde den her gang. Jeg håber, vi kan få masser af OP-katte. Sådan der. Sådan der. Så har vi 3 katte ude. Der kommer 2 derhen af. Så hvis vi bare virkelig spænder noget. Vent, han har fået stenkaster. Nej. Nå. Lad os se, om vi kan få noget mere opgradering. Jeg tror, jeg sparer op til at få endnu en kat. Vi starter godt ud. To katte mod 2 katte. Det er desværre sådan, at den ikke kom ned endnu. Nej. Kom så. Nej, ikke igen. Jeg ved, hvad man egentlig kan med de der æg og det der. Så kan man købe. Vent, har jeg egentlig? Ja, faktisk nok. Så ser vi, om vi får noget godt. Hippo. Så jeg kan equip mit pet. There we go. Flodhest til at følge efter mig. Nå, så gider hun gerne hjælpe. Jeg tror, jeg vinder den her gang. Nej. Nej. Nej, så er det også masser af dem her. Jeg går efter den her bag. Jeg tror desværre, at der er ikke noget, jeg kan gøre for at vinde. Jo. Men vi fik nok penge til at købe den næste. There we go. Sådan der. Så skal vi lige spare op til det der. Den gerne gider have mig til at købe.
Jeg har det. Jeg starter med at sende sådan nogle lette nogle ud. Og så venter vi. Fordi nu er det 1 mod 1. Og dem har de lidt bedre end hans. Og så er en stenkast ud. Hvis støber begynder at slå. Kom så. Vi kan gøre det, vi kan gøre det. På dem. Der har vi fået masser af penge. Nej, ikke en mere. Jeg kan det. Kom så, kan det. Nej, lige om lidt, så kommer der sygt mange. Kom så, stenkaster. I kan klare det. Jeg nakker de her stenkaster, på grund af, at de kan one-tap mig. Nej. Det er mere svært. Nej. Nu kan vi købe det her. Klik. Nu skal jeg vist 2. Det ved jeg ikke helt, om hjælper mig. Så. Spørger jeg bare vildt meget, hvordan er den her, for de kommer rundt. Så. Nu ikke den. Det kan så. Drop den. På deres base. Angreb. Nej, nu kommer der en dem der. Det er ikke sjovt. Kom så. Ja, jeg tror faktisk vi vinder. Kom nu, angreb. Flere stenkast. Kattekaster. Kom så. Nej, nu er der ingen dem der. Ja, jeg kan også gøre det. Eller hvad? Det kan jeg vist ikke. Jeg kan skade dem her. Nej, de når hen til stenkasterne. Okay, det nåede vi heldigvis. Ui, det der, det klarer vi så ikke lige. Kom så. Kast. Køle ud. Hold dem tilbage. Nej. Dumme. Men nu kan vi få sådan en. Aha. Og nu skal vi 3. Så tager jeg angreb. Prøv at vente. Lige nu på det ikke. Afsted. Kom så.
Sådan, så kan vi bare lige vente, indtil de dør, så kan jeg spawne en masse. Åh nej. Så det er virkelig kæmpe hårdt. Kom så. Bam, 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 bam. Jeg har på masser af penge. Åh nej. Kom så. Kom så. Kom nu. Nej. Hvor mange var det overhovedet? Jo. Der er godt nok mange ting. Jeg vil lige købe nogle æg, som jeg ikke aner, hvad det var. Sådan der. Okay. Så kan vi gå her en battle. Og så går vi bare lige lidt væk, tænker jeg. Hende hun ser god. Jeg har faktisk glemt at equip min sygdom. What? Fuse all. Aha, level 2. Hvad gør dyrene egentlig? No, cat damage. Sådan der. Hvis nok også nogle kaster ud. Nu går det da fint. Nu kommer de der. Kom så. Katte. Men så bygger vi en her stenkaster op, som bare kan skade sygt meget på dem. Og sådan der. 2 mere. Og nu skal vi til at have nogle mere. Så det her var problemet, når jeg kommer. Det er for mange. Hvad kan vi ellers unlock? Nå, det er kun dem her. Og så nok og på det her masser af det her. Eller også masser af det her baseliv. Hvor mange liv har vi nu? Okay.
Mens den her ene bare lige gør alt sit arbejde, så kan vi få råd til nogle flere på en gang. Der. Jeg tænker, mit mål er at klare den her grotte. Der er 11 waves. Okay, godt at vide. Og der. Og så sparer vi bare op. Nu kommer wave 9 snart. Det gør det nu. Og nu kommer wave 10. Okay, jeg har ikke en chance. Jeg har final wave. Vent, hvad? Har du så endnu et? Nej. Nu får vi bare lov til at smøre deres base. Kom så. Det var det for i dag. Vi ses i næste video, hvor at vi måske kan lave det igen. Farvel, og have en god dag.